Ja. YouTuber, velkommen. Yep. Yep. Det er fordi, vi selv lige har... Oh, fuck nej. Selv lige har sparet op til en... Hvad siger I? Ja, 2 sekunder, jeg skal lige... Nej, det gør jeg bagefter. Jeg hopper ned ad miner, hvis du er med, så kommer du bare. Jeg ved ikke. Jeg har så meget jern og guld alligevel, så det er lige meget. Jeg er efter. Du har godt vundet mig. Jamen, jeg går bare lige op efter, når jeg har med sig i kisten. Nå. Jeg har sgu også masser. Jeg har flere stacks. Og jeg så havde du kun lidt over en stack. Hvad? Hvad jeg så havde du kun lidt over en stack. Stack hvad? Mad. Det var bare gulerødder. Du har måske andet. Jeg så ikke rigtig det andet. Jeg har masser af... Jeg har 14 brød og over 2 stik kartofler. What the fuck, det her det er fedt. Fuck, det ser fedt ud. Hvad? Oh. Hvorhenne? Jeg har bare fundet sådan et sted fucking tæt på basen. Det ser bare fucking fedt ud. Prøv lige komme så se det. Hvorfor det? Prøv se her. Det er sindssygt. Jeg ved godt, hvad kan man egentlig bruge avler til? Man kan bruge dem til. Ja. Trade med villagers. Det er vel stort til det eneste. Jamen så også dem, fordi vi kan sgu... Hold. Hvad? Det er kæft, det er dyrt. Hvad er dyrt? Eller 6 rå fisk og 1 smaragd for 6 kogte fisk. Og 7 smaragder for en uødelæggelig fiskestang. Det er fucking dyrt. Unbreaking, det er fucking nemt at få. Det er noget af det nemmeste. Det kommer jeg sgu lige i tanke om. Har Nilla ikke godt nok inde i hans hus et eller andet sted, hvor han kan unbreak hans ting? Ja. Enchanting table? Ja, Jo. enchanting. Jo, det kræver lapis. Lapis lazuli? Ja. Hvor? Efter 1,8 godt. Hold. Det har de gjort lige siden 1,8 kom. Har du noget lapis på dig? Jeg har ikke noget på mig. Har du noget? Ja. Jeg vil nemlig rigtig gerne have fjernet min pickaxe. Jamen, hvad level har du? Jeg er level 9 snart. Ej, Frederik, det kan virkelig ikke svare sig. Ikke? Ej. Skal jeg så vente? Vent til du er level 30. Eller hvis du kommer i level 33, Frederik sove. Hvis du kommer i level 33, så kan du enchant 2 gange. Okay. Sove. Skal vi lige sove inden, eller hvad? Ja, skal vi ikke sove på nat? Vi får se, hvad jeg skriver i chatten. Okay, det er vist ikke stadig rigtigt, det der. Nej. Fuck, han spasser til stav lige nu. Eller hvordan Hvor er kommer de du? sætter, hvordan er de sætter de der rustninger lige midt i det hele? Det er armor stands. Ja. Men jeg skal lige have mit mad. Det skal lige være færdigt. Okay, jeg skal også have noget mad, men jeg har kun en baked potato tilbage. Okay. Jeg tager sgu bare det der brød med sådan. Men Ja, kan man egentlig bage kartofler? Nej, gulerødder. Ej. Hvad fanden gør man så for? De mætter jo ikke særlig meget. Jeg ved faktisk ikke, om de mætter mere, hvis de er golden carrots. Jeg ved ikke. Kommer du? Ja. Jeg har lige taget en stack baked potatoes med. Det burde være nok. Jeg skal lige hurtigt spise brød, fordi jeg ikke løb hurtigt.
Fuck, det giver meget. Eller, det giver ikke mega meget, men det giver sådan noget. Diamond ammo. En diamond sword. Er det oppe ved træfarmen? Nej, det kommer her. Undskyld, hvis I kan høre sådan nogle... Det er Emils tastatur, der larmer. Nå, lol. Jeg troede, det var en potato, du smed. Det var et æg. Prøv lige vent på mig. Smed jeg et æg? Jeg smed sgu da ikke noget. Hvor er du henne? Ja. Frederik, heroppe. Nå, der. Kan du se det der sted der? Eller kan du huske, hvad det nu er, man bruger til at gøre sådan, man kan zoome over nice? Ja, det kan den mod, der ikke komme endnu. Ikke til 1,8 eller hvad? Nej. Det ser fedt ud. Der kører. Den har vi sgu da selv landet. Oh my god, vi skulle bare dræbe. Jeg går ned og dræbe dem. Gider ikke køre. Det værste er, Frederik, jeg har mistet mit looting 3 svær. På et tidspunkt, hvor jeg havde looting 3 svær. Det har jeg mistet. Frederik, hørte jeg en creeper egentlig? Jeg har lige sprunget, den sprang lige så. Skal jeg lige lyse det her op egentlig? Yes. Fandme mørkt her. Hey, fuck. Det er en til, at din G500 mus, den er god. Hvad? Synes du, at G500 musen, den er bedre end Mad Catz? Nej, ikke Strike. MMO mus der. Jeg synes, den der MMO-mus, den har sådan en fucking mærkelig form. Og så spiser jeg raw beef. Men jeg synes også, den er sådan lidt handicappet at holde ved. Jeg elsker den her. Det er min yndlingsmus. Og så, Frederik, hvis du først har fået en stor mus, så vil du aldrig nogensinde have en lille mus længere. Nå, har du først fået kavet til, hvor du... Jamen, det kommer hele tiden, når jeg logger ind. Også da jeg skulle til at lave de her ting, altså mus. Da jeg skulle til at lave en pickaxe med, der kom, nu kan du lave en pickaxe. Det var første gang, du har lavet en pickaxe med. Det vil med at komme. Nej, Frederik. Fuck. Det er bare fordi, det er første gang, du har gjort det. Det kan være, det er fordi, at, Frederik, det kan være, det er fordi, du ikke havde lavet crafting table før. Det har jeg ikke. Jamen, så er det derfor. De kommer nemlig første gang, man laver det, og det er sådan en bestemt rækkefølge. Okay. Så hvis du bare har brugt en anden persons crafting table, så... Ikke, der er mange køer her. Så er det. Jeg synes, det er på en væg, jeg kigger på fugle, hvorfor fake. Men det er væk, jeg kigger på fugle. Det er ikke det sprog, der er, når vi... Hvad? Jeg sagde, hvorfor ikke? Jeg sagde ikke det andet. Hvorfor ikke? Det siger du. Jeg kigger lige ved... Frederik, hvad var det, du sad og skrev i chatten? Så jeg glemte at starte tiden. Oh my god, kan du ikke se, hvor lang tid vi har spillet? Eller vi har spillet... Filmet! Oh my god, jeg fucker i... Vi har filmet cirka 9 minutter nu. Men det er sådan cirka et kvarter, hver video bliver. Men hvis der er nogen af jer, der ved, hvordan man kan gøre sådan... Bruger med OBS til at filme. Hvis der er nogen af jer, der ved, hvordan man... Jamen, det er ikke noget med OBS at gøre. Nej, det ved jeg. Men hvis der er nogen af jer, der ved, hvordan man gør, hvordan man kan filme i længere tid, det vil vi nemlig gerne, i stedet for det er sådan nogle sådan kvarter. Så må I meget gerne skrive det ned i kommentaren. Ved det. Hvor er du henne, Emil? Jeg er bare ude og udforske lidt. Jeg har lige fundet en cave. Så kan jeg skulle gå ind og cave lidt. Nej, okay. Der var også langt en cave der. Længst det jeg nogensinde har set. Oh my god. Græskar. Kæft, jeg får... Oh my god, jeg har jo kaktus, hvad tænker jeg på? Jeg kigger på fugle, hvor fake. Jeg kigger på fugle,
Det er virkelig. What? Okay. I undskyld, hvis vi ikke siger så meget ved det, fordi vi ikke helt ved. Ja, vi ved ikke helt, hvad vi skal snakke om, når vi sidder og spiller her. Så. Så. Nå, men jeg smutter tilbage i huset, fordi det er snart ved at være snart. Det er snart ved at være snart. Ja, godt sproget. Sproget. My god, der er jo kilometer tilbage. Og så langt er det heller ikke, men... Eller har Niels egentlig lavet commands på den her? Commands, hvad mener du? Man kan skrive tilbage og sådan noget. Nej, det er plugins. Ja. Okay. Det tror jeg ikke, man kan få på Willems. Okay. Den var, jeg kan ikke huske, hvor fanden jeg kom fra. Jo, der kommer. Jeg kan godt huske det. Sådan er det sgu altid. Det er dig, der kan huske det, men jeg kan fandme aldrig huske det. Men ellers, Frederik, så har jeg koordinatoren. Har faktisk koordinater på alle de spændende steder, vi har. Okay, du er lige der, Frederik. Jeg kommer. Hvorfor? Hvordan? Vi skal bare over til det vandfald herovre. Det er også ved at være nu, vi skal til at slutte snart. 1 minut. Det er dit name tag. Ja. Jamen, Frederik, jeg er også lige løbet forbi dig. Jeg var bag dig. Okay. Men jeg kunne så huske vejen. Hvordan kommer du op af det her? Det skal du heller ikke gøre, det behøver du ikke. Home, det er hernede. Hvad? Hjem, det er herhen. Oh my god, Clay. Okay. Vi kan også godt trænge til snart at finde en mesa biome. Det var nice. Men hvis I undrer jer over, at Emils mic er meget højere end min, det er så fordi, at jeg bruger sådan et iPhone headset lige. Det er jeg ikke lige har ordentligt headset lige nu. Gamle de stykker. Så derfor han har nemlig sådan. Hvad var det nu, de tog ind i? Philips. Det kommer. Det er faktisk rimelig fedt til, hvad var det, de kostede? 500, tror jeg. Okay. 500-600. Det er faktisk rimelig fedt til... Lyden er ekstremt god her. Hvor fanden er vores hus? Jeg kan ikke huske det. Hvor fuck er du henne? Jeg er på vej helt op på det der toppen af det der. Nu er jeg oppe på toppen af bjerget der. Det ved jeg ikke, det deroppe. For helvede. Det der nice bjerg, der vi. Der døde jeg. Fuck. Nå, men så er det lige meget, så er du hjemme. Ja. Jeg har heldigvis i inventory. Ja. Fordi vi orker ikke skulle til at hente vores ting, hver gang vi dør. Eller det er sådan set Niels, der har gjort det, men... Det er også snart ved at være net, kan jeg se. Skal vi så være klar, Frederik? Ja. Eller vi er heroppe. Så gør vi det bare over. Jeg er handicappet til F5, bare lige så du ved, Frederik. Så jeg kan ikke rigtig komme derop. Sådan der. LOL. Men hvad synes du, Emil? Emil. Oh my god, sådan der. Men tusind tak fordi I så med. Husk at like, subscribe og alle de der ting, for det vil være rigtig dejligt, så bliver vi rigtig glade. Ikke Emil? Ja. Så vi ses. Hej hej.